som jeg ser, så det du kommer med dig fra Aarhus Universitet eller med en fysikuddannelse, det er jo nogle meget specifikke viden omkring noget fysisk, og så er det en bred værktøjskasse. Og den værktøjskasse, den kan man bruge på mange forskellige måder, og det kan man også se ved, at folk de kommer ud alle mulige forskellige steder. Jeg hedder Christoffer, jeg er gået på Aarhus Universitet og læst fysik, og til daglig så arbejder jeg ved Kampstrup. Vi er en virksomhed, som laver måler til vand, varme og el, og der er jeg data scientist. Så jeg sidder her sådan og arbejder med, hvordan vi kan bruge de data, som kommer fra målerne, til alt muligt andet end bare afregning. Min fysikuddannelse, synes jeg, kommer mig til gode på den måde, at det er nødvendigt med en fornuftig fysisk forståelse af, hvad der sker. Om det så er et vanddistributionsnet, eller om det er elnettet, så skal du have en idé om, hvad der sådan fysisk set sker ud i nettet, for bedre at kunne forstå det. Mange af de ting, vi laver, det handler egentlig om at bringe viden fra målerne op i systemet. Jeg tror, at ofte så skal man være ret proaktiv, fordi at der er ikke nogen jobopslag, der er skrevet til en fysiker, så du skal se dig selv i nogle andre opslag. Og så er det klart, at hvis du kommer ud i en virksomhed, hvor der i forvejen er fysikere, så ved de godt, hvad en fysiker kan, men ellers så er det ikke, skal man nok ikke regne med det, og hvis det er nogle meget specifikke opgaver, vil de nok lede efter en ingeniør. Det er sådan til de mere generelle opgaver, som lidt mere åbne, jeg tænker, at fysikerne, de virkelig har deres store forskning. Mega godt.